For mig er det for familie, jeg tror, det har reddet mig. Det gav mig noget form for guide igennem livet. Man oplever noget kærlighed, som man slet ikke anede eksisterede. Det startede med, at verden lukkede ned, og jeg gider ikke kede mig. Jeg kan slet ikke finde ud af, at jeg går bare i gang med at lave noget musik til mig selv. Drive, det kommer fra, at jeg aldrig har fået noget foræret nogensinde, heller ikke som barn. Så det er den mentalitet, jeg vågner med om morgenen. Hvis jeg skal have noget ud af det her liv her, så bliver jeg så god til det. Processen med at lave albumet var at lave noget, som man selv synes var fedt. Jeg skulle ikke imponere nogen, og jeg skulle ikke servicere nogen. Jeg skulle også lige vende mig til. Man kunne ikke bare lave nazist. Man skulle ligesom selv skyde den i mål. For 10 år siden, der tænkte jeg faktisk på det. Ligesom, de var en del mere rode på det tidspunkt. Så det tror jeg bare ikke, jeg var klar til. Jeg tror, det giver mening, at det er nu, selvom det er så sent i karrieren. Jeg håber, at den, der lytter til albumet, vil give sig tid til det. Der skal være plads til, at lytteren kan få sin egen historie ud af det. Den har en titel, men den behøver ikke at handle om den titel. Til andre musikere vil jeg godt prøve at vise dem, at der findes andre ting end top 20. Selvfølgelig er det grænseoverskridende at gå fra at være bag musikken til at være foran musikken. Det er noget, jeg har brug for at udsætte mig selv for. Jeg vil godt gøre ting, jeg ikke tør. Jeg lavede jo tracket 1999. Det årstal, det var der, hvor jeg udgav musik første gang. Jeg følte, at det er, at jeg blev rigtig født. Jeg ved ikke, hvor det vil bære hen, det her. Om nogen, der gider lytte på musik uden vokal. Især hvis man siger, at man ikke har tænkt sig at lave hits.